På fotografiet, som er fra 1907, ser vi vestgrønlanderen Hendrik Olsen. Hendrik Olsen var det, man i datiden kaldte for en blanding. I de kolonier, som europæiske magter oprettede fra 1400-tallet og frem, opstod der snart en befolkningsgruppe, som man kaldte for på dansk blandinger, på spansk for mestizos, på fransk metis og i de engelsktalende områder for enten half-bloods eller mixed-bloods. Blandingerne var resultatet af seksuelle forbindelser imellem mænd fra det europæiske kolonisland land og indfødte kvinder i det koloniserede område. Et af de steder, hvor blandingsbefolkningen voksede til at blive meget stor, var de spanske besiddelser i Mellem- og Sydamerika. Et andet område, hvor blandingsbefolkningen voksede så stor, var Grønland. På billedet ser vi en såkaldt ægteskabskontrakt fra 1754. I en kort periode forsøgte de danske kolonimyndigheder at forhindre dannelsen af ægteskaber imellem grønlandske kvinder og danske mænd. Men da konsekvensen af et sådan forbud viste sig at være en vækst i antallet af udenomsægteskabelige forbindelser og en tilsvarende vækst i antallet af uægte fødsler, eller fødsler af uægte børn, så ophævede man efter en kort periode forbuddet. I stedet for indførte man en regel, hvor danskere efter ansøgning kunne få lov til at indgå ægteskaber med grønlandske kvinder, fortrinsvis de såkaldte blandinger, så fremt danskeren ved sin underskrift forpligtede sig til at gøre tjeneste i Grønland, indtil enten konen var død og eller øh, deres fælles børn var så voksne, at de var i stand til at ernære sig selv. De europæiske kolonimagter og herunder Danmark lagde vægt på at få optalt størrelsen af blandingsbefolkningen i deres kolonier. Oprindeligt var der kun tale om øh, blandinger så frem der var tale om et barn der var født i et lovformelt ægteskab mellem en dansker og en indfødt grønlandsk kvinde. På billedet ser vi et såkaldt blandet ægteskab fra 1850. Manden som var kolonibestyrer var dansker, kvinden var grønlænderinde, eller rettere hun var blanding og født i Grønland. Snart gik man dog over til at registrere et nyfødt barn som blanding så frem barnet enten blandt sine nære eller blandt sine fjernere og forfædre havde en europæer. Det var en inklusiv måde at registrere blandinger på, for det betød konkret, at børn, der var frugten af et ægteskab eller en seksuel forbindelse imellem en dansker og en indfødt grønlander, blev registreret som blanding. Det samme gjorde børn, som blev født som frugten af en forbindelse imellem en dansker og en blanding. Det samme gjorde børn, det var født som frugten af en forbindelse mellem to blandinger, eller mellem en blanding og en grønlander. Kun så fremt, at der var både på mødernes side og på fædrenes side en ren afstamning fra de såkaldte grønlandere, som var datidens betegnelse for raserene i Inuit, så blev barnet registreret som grønlænder til forskel fra blanding. Den mildt sagt meget inklusive måde at afgøre, hvem det var blanding på, betød, at det meget hurtigt kom en kraftig vækst i blandingsbefolkningen. I 1820 var situationen den, at 25 procent af den nordgrønlandske befolkning var blandinger, mens 8 procent af den sydgrønlandske var det. 20 år senere, i 1840, var situationen den, at 43 procent af befolkningen i Nordgrønland var blandinger, mens 15 procent af den i Sydgrønland var det. I 1860 var det sket en yderligere vækst, nu var 53 procent af Nordgrønlands og 24 af Sydgrønlands befolkning blandinger. Og endelig i 1901, som var det sidste år, hvor folketællingen opdelte den indfødte befolkning i Grønland i blandinger og grønlandere, ja, der var situationen blevet den, at hele 65 af den nordgrønlandske befolkning var blandinger, mens 29 procent af den sydgrønlandske var det. Som det fremgår af tallene, så var blandingsbefolkningen størst i Nordgrønland. Det var det flere grunde til. Dels var antallet af handelsansatte danske mænd i Nordgrønland relativt større, end der var i Sydgrønland. Dels var den såkaldte Brødremission eller herren Hutterne, som de lokalt blev kaldt, aktiv som missionskirke i Sydgrønland, men ikke i Nordgrønland. Herren Hutterne, hvis missionsstation Nyherren Hut nær godt vi ser på dette fotografi fra 1898, var modstandere af raseplanning. Og da de organiserede omkring en tredjedel af Sydgrønlands samlede befolkning, så betød det, at der på denne måde blev lagt en dæmper på væksten i den sydgrønlandske blandingsbefolkning. Konsekvensen af den historie, vi lige har hørt, er, at uanset om Grønland i fremtiden vælger selvstændigheden, eller vælger fortsat at forblive inden for rammerne af det danske rigsfællesskab, så vil der i en meget stor del af den grønlandske befolkning være tale om et genetisk arvemateriale, som stammer fra Danmark.